Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til Edo med Minecraft. I dag, der skal vi simpelthen lege med superkræfter. Nemlig, ja. Der er nemlig den her village her et eller andet sted, der gaver der sig en bog med basically alle mulige superkræfter og magi og alt muligt. Det bliver sindssygt. Så hvis du forhånd ikke har gjort det, jamen, så husk selvfølgelig at like og subscribe. Tryk rigtig gerne på klokken. Og med det sagt, jamen, tusind tak til diamantmedlemmerne. De kommer simpelthen lige her. I er mega awesome. Og lad os ellers komme i gang med videoen her. Lad os prøve at finde det hus, der er magi i. Jeg ved ikke, hvor det skulle være hen. Jeg mener, det skulle være en ender chest. Ikke en, man sådan kan bruge til ja, til os selv og sådan noget. Men den ligner en ender chest. Så jeg tror egentlig bare, det er en ender chest, vi skal lede efter. Så jeg håber lidt, vi kan finde den. Og så se rigtig gerne videoen til enden, for at se, ja, hvilken... Okay, det må så være den her. Så jeg rigtig gerne videoen til enden, for at jeg får at se alle de forskellige tricks, vi kan. Det ved jeg ikke, er der flere? Okay. Den er sådan lidt mere magikeragtig, men ved hvad? Altså, hvis det var det andet hus, der havde det, så er det jo det. Sådan der. Jamen, ved hvad? Det er meget lille village, men jeg tænker, ved hvad, det er helt fint. Lad os se her. Okay, super power list. Okay, vi har rigtig mange. Lad os starte med fire. Klik for fire. Vent, er det bare protection, eller hvad? Shoot fireball. Jamen, jeg skal da lige have den først, skal jeg, ikke? Jeg tror, jeg har fået det til at virke. Okay, nu skal I bare se her. Så vi har de her stave her. Vi har den med power activate. Det er simpelthen den, der laver det spil, vi simpelthen har valgt. Så okay, jeg tror, det er en kamufleret gulrod, det her. Okay, okay, det gjorde ondt, det her. Men hey, vi har fire protection, det er fint. Og så har vi power toggle, som simpelthen i det her tilfælde bare er en flammekaster. Prøv lige at se, mand. Det er sindssygt. Ikke også bacon? Vi kalder dig bacon. Okay, kom op. Giv mig lige det gode. Sådan der. Ja, tak. Alright. Så det er simpelthen ild. Den har to funktioner her, og det er mega nice. Så vi kan simpelthen bare flammekaster, men vi kan også lave en ildkugle, hvilket jo er sindssygt cool. Prøv lige at se det, mand. Men lad os prøve den næste summoner simpelthen. Okay. Så vi har en iron golem. Og hvad gør den anden? Vi får simpelthen en blaze. Den angriber mig ikke, eller hvad? Det ser ikke sådan ud. Den hjælper simpelthen mig. Hvad hvis jeg summoned en zombie? Så der begynder den så. Jeg ved ikke, altså... Blazen? Blazen gør ikke så meget. Altså, Iron Golem prøver. Jeg ved ikke lige... Jeg prøver... Altså, Blazen, der ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg skulle gøre. Hvad stod der egentlig? Summon Wither Skeleton? Hvordan gør man det? Okay, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, men det lyder rimelig sygt. Vi kan simpelthen bruge flight. Okay, så har vi en permanent svæveeffekt. Flight activated. Okay. Flight activated. Og okay, vi kan simpelthen... Altså... Vi kan simpelthen... Jeg ved ikke, hvad gør power toggle? Ingenting til sydlærende. Så vi kan simpelthen bare... Jeg ved ikke, hvordan man går nedad eller noget. Prøv, hvad med, at jeg læser bogen? Ej. Flight her. Så toggle op og der. Nå. Fly down. Okay. Fly up. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan man gør. Nu slår vi det lige fra. Slår det til. Slår det fra. Nej. Det ved jeg ikke. Vi kan ikke bruge shift og sådan noget. Solid air. Okay. Så hvad gør det her? Vi kan lave en luftblok selvfølgelig. Selvfølgelig kan vi lave en luftblok. Hvorfor skulle vi ikke kunne lave? Og så. Okay, så jeg kan simpelthen bare. Altså, jeg kan lave så mange luftblokke, jeg overhovedet har lyst til. Og det er selvfølgelig super nice. Sådan. Og så kan vi simpelthen bare fjerne dem. Kapow! Okay, det er nice. Det er nice. Hvad har vi ellers? Vi har sten. Okay. Invisibility? Invincibility. Vent. Stone. For sneak activation. Okay. Sådan der. Er vi aktiveret det nu? Det ved jeg. Ej, vi er sygt langsomme. Men til gengæld tror jeg, vi er udødelige. Jeg ved det ikke. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Hvad er det her? Turn entangible, sneak and look down.
to turn back. Okay. Og hvad sker der med os? Like, jeg ved ikke, hvad gør vores... Jeg forstår ikke helt, hvad den gør godt, den her. Men ved hvad? Lad os tage den næste. Invisibility, den giver vel sig selv. Ja, den giver sig selv. Hvad med toggle? Den gør ingenting. Okay, fair nok. Teleportering. Okay, så vi har... Ja, vi kan teleport. Okay, nu tror jeg, vi rører rigtig langt. Det ved jeg ikke. Ja, vi kan teleport, og så har vi simpelthen et recall, eller hvad? Jeg ved... Prøv, hvis vi lige rammer der. Nu er vi her. Og nu... Jeg ved ikke, hvordan recall den fungerer. Okay, vi kan virkelig teleport langt. Jamen okay. Okay. Explosive. Explode in front of you. Okay. Ved hvad? Det er helt fint. Så eksploderer man simpelthen for... Okay, vi kan også springe os selv i luften, selvfølgelig. Hvad gør power toggle? Ingenting. Vent. Der sker noget. Der sker... Kommer der missiler eller et eller andet nu? Det er ikke til at vide. Det er ikke til at vide. Hvad har jeg gjort? Okay, vi gør i hvert fald et eller andet. Prøv lige at vente lidt her. Explosive. Laybomb. Okay, så hvis vi træder på dem eller noget? Jeg ved det ikke. Jeg tænker, vi har lagt en bombe nu. Ah, det er sådan, du skifter dem. Okay. I see now. Okay, beast mode. Activate beast mode. Okay. Vi er simpelthen i beast mode. Vi har et energy level her. Beast mode, full beast mode, half. Okay. Så vi er simpelthen virkelig hurtige, og vi har virkelig meget liv, og vi kan... Altså, vi kan bare give den gas her, kan jeg se. Okay, sindssygt. Det er simpelthen beast mode. Okay, sindssygt. Vi har speed. Okay, så kan vi simpelthen increase speed. Og vi kan blive ved, eller hvad? Kan vi... Hold da op, mand. Prøv lige at se, hvor hurtige vi er. Prøv lige at se, hvor hurtige vi er, mand. Det er sindssygt. Det er altså rimelig vildt. Det er rimelig vildt, det her. Okay. Rolig nu. Hvad gør to? Hold op, mand. Altså, prøv lige at se mig her. Så der. Okay. Så prøv. Vi kan bare gå uendelig hurtigt. Det er mega fedt. Okay. Er det ikke det, der går i stykker igen? Eller laver vi bare permanent is? Okay, men fair nok. Hvis vi gør det, fair nok. Og hvad med den næste her? Lightning simpelthen. Okay. Lightning where you look. Lightning in front. Og toggle. Sådan. Så vi simpelthen den her. Og så har vi også den her, der vi kan... Ja, lige foran os. Men ellers så kan vi skyde den. Vi kan også starte en storm, men det har jeg rigtig lyst til. Prøv, jeg gider ikke have, at det begynder at brænde. Halløj, mand. Mad? Ved du hvad? Det er sgu ikke så ringe. Og okay, medmindre det brænder, selvfølgelig. Hvis vi bare... Det havde jeg glemt alt om, det der. Hvis vi lige kan få dig til at brænde. Ej, okay. Fair nok. Whatever. Det var simpelthen lightning. Så har vi weapons expert. Okay, summon sword to attack mobs. Okay. Interessant. Altså, jeg synes, jeg... Ah! Okay. Så det er simpelthen... Det er simpelthen bare nogle... ja, den angriber vist kun... normale monster. Jeg har lige fået et... Sword of the Void. Okay, sindssygt. Det har jeg simpelthen lige fået. Jamen, helt fint. Det er helt fint, ja. Okay, sygt. Det kan jeg også noget. Okay. Hvad gør Toggle? Så kommer der simpelthen regn. Kommer der simpelthen pileregn. Det er fedt. Det er virkelig fedt. Gør den noget andet? Nej, det gør den ikke. Okay. Så er der der. Netherite og det hele. Okay, det kan jeg noget. Hvad med den næste? Sunlight Warrior. Så kan vi simpelthen wither alle mob. Og vi kan se dem også. Jeg ved ikke, light activated. Okay. Så det er simpelthen bare en, hvor vi forgifter alle i nærheden af os. Sådan der. Ja tak. Ej, det er rimelig vildt. Ej, lad os se den næste her. Dimension Hopper. Okay, så vi kan simpelthen bare skift imellem Overworld og Pocket Dimension. Okay. Hvordan gør vi?
Det ved jeg, jeg tror ikke Pocket Dimension er en ting. Ved hvad? Whatever. Deep Dark. Okay, så kan vi simpelthen... Ja, så kan vi sprede det Deep Dark her. Se, det er fedt. Det er virkelig fedt. Vi spreder bare Deep Dark rundt om os. Okay. Det er vildt. Det er seriøst vildt. Vi spreder det rundt om os. Og så er det bare der. Altså, det er virkelig fedt, det der. Det er lidt ønsket, det var sådan normalt, det der. Telekinesis. Vi kan simpelthen styre mobs, eller hvad. Og vi kan også skubbe. Har vi ikke nogen dyr? Nej, nu har vi jo slagtet dem alle sammen. Okay, der er en herop. Der er en lige herop. Nej, så skynder vi os op. Jeg ved ikke, kan vi få lov til at styre konen, eller skubber vi dem? Okay, vi skubber dem bare. Vi kan trække dem til os, vi kan skubbe dem væk. Vi kan alt muligt. Okay, fedt. Telekinesis. Vi har Ocean Dweller. Ja, den lyder ikke super spændende. Vi har SpongeBob Resurrection. Okay. Power Activate, Power Toggle. Okay, så hvis jeg dør, kommer jeg så i live igen? Vil du gerne resurrect? Det vil jeg gerne. Okay, jeg ved ikke, om det fungerer, som det skal, men der var i hvert fald et fed effekt. Ej, Nightcrawler. Så bliver vi buffed om natten, okay. Vi har laserøjen. Fedt, mand. Ja tak, laserøjen. Og så kan vi simpelthen have permanente laserøjen. Så hvis nu er der spawnet en zombie, så kan vi simpelthen bare... Ja, vi kan bare laserstråle om. Det er fedt. Okay, nice. Combat Master. Det er et eller andet med, at vi undgår pile og sådan noget. Okay, nice. Destruktiv bølge. Ja, det vil jeg... Altså, det kan vi vist godt blive enige om. Blast is ready. Okay. Så gør vi sådan der. Og så er der simpelthen bare hul hele vejen ned. Det er altså rimelig vildt. Og så kan vi simpelthen bare lige charge. Så kan vi simpelthen bare lige lade op her. Hvor er det fedt. Okay. Og så kan vi vente til, der er et blast mere, og så kan vi simpelthen bare skyde direkte ned og se, hvor langt vi kan komme. Det lyder rimelig interessant. Ved du hvad, vi charger lige op. Vi charger lige op her, og jeg mener, det er ved 1000. Come on. Ja, tak. Kapow! Og hvor langt kommer vi ned? Hele vejen ned til hvad hedder det? Ja, hvad er det for noget? Det kan jeg ikke engang huske. Deep Slate, maybe. I don't know. Okay, vi har Soul Tether. Punch mob to tether to it. Okay, det er ikke rigtig noget, vi kan teste, men simpelthen forbinder os. Poison Fork. Okay, så er der simpelthen gift rundt om os permanent. Så alt, der kommer i nærheden af os, det bliver bare poisoned. Okay, det er fedt. Og så kan vi simpelthen også spray det. Ej, hvor er det fedt. Okay, sindssygt. Hvad har vi ellers? Traps. Så kan vi simpelthen lægge forskellige fælder. Hvordan vi gør det, ved jeg ikke. Incendiary trap. Så kan vi sætte den, eller hvad? Og så hvis et... Lad os sige, en edderkop. En edderkop her. Så er du lige sur på mig. Og så... Ja tak. Okay, det virker smukt. Så der er forskellige traps. Hvor er det fedt. Vi kan lave en mob trap. Jeg ved ikke, hvad den gør. Men vi prøver. Sådan der. Så kommer der simpelthen mob. Okay, de er så mod mig af en eller anden grund. Det hjælper ikke særlig meget. Og okay, ved du hvad, så har vi nogle testpersoner. Okay, vi har ninja. Teleport behind closest mob. Okay. Ved du hvad, det gør vi da bare. Det er sådan lidt ubrugeligt, synes jeg. Men ved du hvad, det er helt i orden. Og så kan vi... Hvad er det sidste? Void storage. Okay. Så vi kan simpelthen, hvis vi lige hopper herop, så kan vi summon en kist foran os, lægge vores ting i, og så kan vi bare fjerne den igen, eller hvad? Vi kan skifte, eller hvad? Okay, så vi skifter til nummer 1 igen. Okay, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Jeg ved ikke, hvilket nummer. Men ved du hvad? Det var simpelthen det. Altså, min yndlings indtil videre, det var i hvert fald laserne. Så ved jeg, hvis vi lige kan finde dem igen. Men okay, laserøjen eller den der destructive wave, det var rimelig cool. Hvor er vi hen? Sådan der, kan vi lige, prøv lige at se det der. Prøv lige at se det, det er høj skade det her.
Det er skade, der vil noget. Så tak fordi du med. Jeg håber, så vil noget i videoen. Kunne I godt lide en like, subscribe, tryk på lang. Alt andet fisk der. Og så ses vi selvfølgelig bare næste gang.